Vi starter med at forklare lidt om svovl. Svovl er nummer 16 i det periodiske system. Forkortelsen for svovl er S, da det er et grundstof. Svovl er et ikke-metal og har 3 tilstandsformer: fast, gas og flydende. Og nu til kredsløbet. Svovl kommer via røg fra fabrikker og via røg fra vulkaner. Her er svovl i gasform. Derefter bliver svovl omdannet til svovldioxid, da svovlgassen har optaget O, som er oxygen, altså ilt. Hydrogen, svovl og oxygen. H2SO4. På et tidspunkt dør rovdyrene. Derefter bliver de omdannet af nedbrydere, f.eks. bakterier og svampe, til blandt andet svovlbrinte. Svovlbrinte består af hydrogen og svovl. Den kemiske formel for svovlbrinte er H2S. Noget af svovlbrinten bliver optaget og omdannet af svovlbakterier. Svovlbakterierne bruger svovlbrinten til energi. Deres affaldsstof er sulfat, som består af svovl og oxygen. Planterne optager sulfaten via rødderne. Derfor er kredsløbet som før. Planter bliver et af planteædere osv. Den anden vej svovlbrinten kan gå er via jernsulfiden. Jernsulfid er en kemisk forbindelse af jern og svovl. Det er et naturligt mineral i jorden. Jernsulfid er små krystaller, som fungerer som sorteringsfiltre. Svovlbrinten bliver transporteret via jernsulfiden ned til vandet. Så stiger svovlbrinten op til vandoverfladen og op i atmosfæren. På gasform på grund af fordampning af vand. Dermed bliver det omdannet til svovldioxid, og sådan fortsætter kredsløbet. Og sådan fortsætter kredsløbet til evig tid.